Så er vi endnu en gang tilbage hos Hans Opfinderhøj og Plinker Rumvæsen. Det blev tid til lige at få sov her på en mandag aften. Stil væk. Så. Sådan. Så. Der er vist radio. Det er der ikke længere. Sådan. Tag et bad. Så tror jeg, vi skal bage et eller andet. Jamen, sukkerkager, det er lige morgenmad for alle. Det må vi straks bage. Nogle sukkerkager. Så. Ud i køkkenet. Bag sukkerkager. På toilet. Tag bad. Spis en brødstang. Sådan. Sukkerkager, det er godt til morgenmad. Ud og reparere det derude. Tag en portion sukkerkager. Sådan. Sundeste morgenmad i 100 år. Stil væk. Spis sukkerkagen. Ryd op. Ryd op. Og ryd op. Og så gør lige gulvet rent også. Ja tak. Og så mop lige derude op. Ja tak. Så kunne det være, at vi lige skulle snuppe en yoghurt. Inden arbejde? Ja tak. Så er der arbejde. Grønne børn og blå marsmænd fik vi en 12'er for. Jordbærmuret i Lilleby og børn, der kun kan hoppe på et ben, fik vi 3 millioner for den anden. Det. Nå da. Det er da lidt af en bygge-bygge-ting, vi har fået bygget her. Det er virkelig en hel rumraket, vi er ved at bygge. Det tror jeg, det er. Nå. Jeg tror, vi skal gå ind og høste i stedet for. Også selvom det er rart at få. Vi skal have spurgt om. Krystaller. Nu skal vi analysere et eller andet. Og vi kan træne lidt analyse først. Analysere den der. Så. Men jeg lyser i det mere. Sådan. Så går vi over og eksperimenterer. Så høster vi den der. Ja tak, det var eksperimentet. Så skal vi ud og høste. Tak. Kan vi analysere en krystal? Så
Så tror jeg godt, vi kan analysere en... Det skal være en flora, det skal være noget blomstervæsen. Det kan en hyacint til. Arenak. Narskel. Bider noget metal. Vi kigger lige på den der. Det kan godt være, at han ikke har haft det så sjovt, men han har haft en effektiv dag på arbejde. Ja, så lad os se, om han ikke kunne blive forfremmet lidt på det. Fordi han havde en effektiv dag med masser af analyser og jordbanesamling og bygge en raket og... Kunne han virkelig ikke blive forfremmet på det? Næ. Nå. Han gjorde det ellers godt. Jeg tror han hellere må servere nogle pølser og bønner. Jeg tror ikke, du har lavet lektier endnu, lille rumvæsen. Så inden du skal have pølser og bønner, så må du lige... Ja. Så må du godt lige rydde alt det her. Og hun tager lige en portion pølser og bønner. Så vil han egentlig godt Han vil gerne fortælle noget om skole. Han stiller lige den der pølsebønnegrød væk. Sådan. Og så går han lige herind og danser lidt. Sådan. Nørdedans. Kom så. Ja. Nørdedans. Yes, sådan. Så han danser lidt nørdeagtigt rundt i sit eget hjem. Så det klarer han jo godt nok. Og Pilka er ved at være klar til en ny dag. Hvad skal hun have til? Smelteost. Hun tager til en portion smelteost. Og så rydder hun op. Så rydder Pilka op. Og fjerner den døde plante. Og slår en følelsesmæssig aura til. Sådan. Sådan. Nu skal lige prøve ham der. Ja, han er for en. Citerer noget tegn til. Snak om dig, tøj. God øner. Nå ja, hun har fået et værelse. Jeg behøver ikke at sove i køkkenet mere, men det er åbenbart en...
Lad at kende. Skal vi ikke kigge lidt på himlen? Jo. Skal vi her om onsdagen? Og så skal du altså også til at gå i skole. Fjols. Så. Nå, han har også fået noget morgenmad. Så. Det er noget med, at vi har en bog i lommen eller sådan noget. Hvad har vi fået udgivet den? Som børnebogsforfatter er han jo ret god. Så han må hellere praktisere noget børnebogsforfatteri. Jeg tror, vi vil have en driverdag på arbejde. Vi vil ikke lave en pind. Andet end at snakke med en kollega og måske læse en bog eller sådan noget. Så gå tidligt hjem. Sådan virkelig. Eller så gør vi noget andet. Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi skal snakke med hende. Og vi skal også give et dybfølt kompliment og komplettere noget tøj. Og så snakke om arbejde. Spørge om løn. Snakke om rumvæsener. Lock. Storm of flame. Geniale idéer. Dyb samtale. Kunne vi ikke have det? Nå. Så skal vi lære hende at kende. Ved om noget metal. Vula Shaka Teebs. Parsip Neebs. Seglona. Vi skal også lige dele noget sladder. Filpa. Vi skal lige brainstorme lidt. Så kan vi lige analysere her, så godt nok gad vi ikke rigtig i dag, men nu har vi snakket lidt med kollegaerne, og vi flyttede lidt, og vi har lavet ting, vi ikke bør, og så går vi hen og roser hende. Babain, Vobi Ibsa Bibdo. Pack your ween. Vi laver en jordbanalyse. Så. Så går vi ud og vander lidt. Og høster lidt, så. Bibabawa, yeah. Oh. Jeg tror, vi skal fortælle vittigheder. Fortæl rumvæsen vittighed. Fortæl vittighed om politikere. Og så skal vi fortælle en dummer vittighed og en vanvittig historie. Lave skøre øjne og fortælle en flirtende vittighed og fortælle en dramatisk historie. Fortæl en sjov historie. Flirt lidt i de skjulte. Kan vi lige nå at analysere et stykke Olsidorium, inden vi skal hjem?
det kunne vi godt lige nå at analysere. Ja, vi kan også lige gå og eksperimentere lidt. Kan vi godt lige. Yeah! Junior pilfinger. Flyvende tallerken, bordlampe, nyt tøj, okay, og højere løn. Det er jo godt nok. En højere løn kan vi altid bruge. Sådan er det. Forfremmelse er en god ting. Manglende forfremmelse er noget skidt. Så. Jeg tror, vi skal ind og lave noget... taco med fisk, så... Så kan hun lige få lov til at lave lidt lektie. Så er der tacofisk bagefter. Så kan han fortælle om... Hey, nu skal du bare høre, jeg blev forfremmet i dag. Er det ikke meget fedt? Kan du have hjælp med lektierne? Nej, du skal have noget taco. Så kan du gå ind og øve dig på den der. Ja. Så skal han ind og danse noget fuldstændig vanvittigt. Yeah! Vi dansede, vi blev forfremmet, hurra! Forfremmelse, forfremmelse, yeah! Vi skal skifte til noget alternativ musik. Du. Vi skriver lige kort show. Ja. Det bliver forhåbentlig bedre. Og det var ikke så godt, det der musik. Det var faktisk synd for den kat. Eller hvem det nu var, man lige hævde i halen. Vi skal bage noget morgenmad, vi bager nogle brødstænger. Sådan er det. Hvad skal du have om morgenen? Brødstænger. Hvad skal vi spise om eftermiddagen? Brødstænger. Han er vel og... Han må hellere komme på arbejde. Også selvom han ikke har spist nok. Så se om vi kan få lavet den rumraket. Jamen, jeg kan godt samle nogle flere prøver. Det kan jeg godt. Vi graver lige alt det her. Sådan.
Ja. Så, se at få gravet den prøve op. Så tager vi også lige et par prøver herover. Sådan. Så kontakter vi lige geologisk råd omkring den der. Og så skal vi lige analysere et stykke metal. Den der. Den analyserer vi lige. Lige se, hvor har vi gjort det simmer. Strålen. Der. Op. Finder maskinen. Og kun det at transformere genstand. Nå, vi må lige se om... det var krystaller, vi skulle bede om. Så skulle vi lige fjerne noget ukrudt. Vand. Så må vi også lige fjerne noget ukrudt. En feriedag og nogle penge. Nå, okay. Det vil også godt nok at tjene. Vi vil hellere have penge, men en feriedag, det går også. Jeg tror, vi er ved at have en rimelig lang hans opfinderhøj. Så tror vi er ved at skal sige, at det stopper her. Når vi lige har hilst på hans... nint et eller andet. Kan vi ikke lige være lidt smirende? Sådan... Fortæl en banke på, vidighed. For at slå sjove aktiviteter, man. Løft lige humøret. Svær til, hvordan det går. Snak om min logikopgave. Eller om fingerfærdighed. Spørg, om I ikke skal hænge lidt. Du kan både lave en pølsegryde af hun. En pandestegt tilapia. En fisk. Ja, okay. Okay. Så stiller hun lige brødstængerne væk. Åh, så har han sat ild til sig selv. Det synes jeg er upraktisk. Jeg synes, det er upraktisk de gange, hvor du tænder ild til dig selv. Det skal du holde op med. Der. Du kan godt gå i seng med dig. Det var simpelthen ikke en dag, der var værd at huske på. Nå, men efter han så brændt sig selv, så vil vi stoppe her. Så kan du prøve alt det her med at subscribe og like og dele og alle de der andre knapper, der er i YouTube. Bare prøv dem alle sammen. Se, hvad der sker. Og så ses vi næste gang til hans opfinderhøj, hvor vi ser, om han kan blive forfremmet endnu en gang, eller hvad der kan ske. Han har i hvert fald lavet en udmærket indsats på arbejde i dag. Han mangler måske lige at lave et gennembrud mere, så... Så er den der.
Men indtil videre, så tror jeg bare, vi ses næste gang til et afsnit af Hans Opfinderhøj og Pilka Rumvæsen. Så tak for nu. Ses senere. Hej hej. Vinke. Farvel.